Gutter, tror I ikke, det er ved at være tid til at ringe til de andre? Jo, lad os gøre det. Så du ville holde rundt den dag? Ja, du er fucking godt. Altså, jeg lige gjort det. Så er det egentlig godt bedre. Jo, bro. Kan du lige tage de andre gutter med herover? Ja, vi kommer. Ja, vi kommer. Ja, okay, vi er på vej. Godt. Hej. Hallo, boys. Det er nu. Ja. Kom, jeg tror det. Gutter. Bas. Jonathan. Oscar. Vi skal hen til Ronny nu. Ja. Kom, skynd dig. Holder min hoved højt, holder min kort til, limousine. Holder min hoved højt, holder min kort til, limousine. Husker øjnene, når du skinner som blå planet, skinner som diamant, Du har fået mig ud på mission, for jeg ser noget i dig, som jeg ikke ser i nogen. Os to, drinks med passion, tager mig til hovedet, mens jeg blænder af solen, ja. Kører ud af indre by, frisk klippet tøjet, helt splinter nyt, ja. Sikkert syn, vi er som et lyn, vind i håret, når vi kører ud mod Bellevue. Den her drink smager lidt af en til. Det kunne være rart, hvis du blev lidt. Skal ikke noget senere, blive her til netop besene. Har dig ved min side, vi kunne dele det her for evigt. 3 retters menuer, ind og ud af byer. Glasset fyldt med enzymer, længe siden jeg har set dyner. Jeg ser så mange ting, at jeg føler jeg så syner. Lov at holde mig ned, hvis jeg nu flyver. Meanwhile. Hej Felix. Er I parate til 9. klassernes sidste skoledag? Helt ja, det er rigtigt. Det er nu. Det er 2,5 timer. Get ready, Felix. Vi kommer, vi skynder os. Drenge! Ja? Det er sidste skoledag om nogle par timer. Fuck, vi har ikke kameler. Vi har kostyme. Vi har heller ikke vandpistoler. Jeg har en idé, Okay. What? Jeg tror det her, drenge. Ja, vær stille. Ja. Hallo? Det er dig, der er jo lidt. Selvfølgelig. Det er dig, der har hørt, du sælger nogle pistoler her. Ja. Hvad vil have? Er det sådan noget her ude efter? Vi har brug for noget bedre for. Nej, okay, I er ude for det helt specielle. Jeg kommer herover, gutter. We
and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me, we can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, no, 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 destination unknown. Hold, gutter. Hvad med pigerne? Hallo? Ja, hej Emilia. Altså, er du sammen med pigerne lige nu? Det er 9. klasse skoledag, så vi skal mødes, og vi skal løbe dernede. Ja, vi ses. Jeg er sulten, mand. Ikke lidt, man kan buffe her. Extra mile, extra mile.